Ja, was war denn? Godt, du sidder ned, så du ikke kan nå at løbe væk, når den kommer sådan der, ikke? Ja, det er godt, du ikke kigger på den. Lad være med at sidde med den slikpind i munden. Du sutter på den, du sætter den ikke i munden, for hvis du falder, hvor ruller den slikpind så hen?